Vi har lige fået den nye Utilite armbaserede enhed ind ad døren. Det er det seneste produkt fra producenten CompuLab, og det skiller sig lidt ud i forhold til deres øvrige produktlinje med 100% industrial maskiner. Der er Utilite har godt nok aluminium på toppen, men er med plastikfront og bag og er noget mere consumerorienteret. Men produkterne er spændende nok alligevel. Og det eneste vi har gjort, det er bare, at vi har sat den til. Og det er med et standard HDMI-kabel og givet en tastatur, mus og strøm. Og så booter vi op her første gang og ser, hvordan det tager sig ud. Det er en standard Ubuntu Linux til ARM, der ligger på. Den starter ret så hurtigt op. Og adgangskoden er Utilite, ligesom maskinen. Bootet et skrivebord her med XFCE og rimelig standard programudvalg og så videre af de pakker der er i til Ubuntu for ARM. Så med, nu skal man ikke tro, fordi at det her det har et skrivebord, startmenu og andet, at det så er helt oplagt som en lynhurtig privatcomputer. Principielt kan man godt gøre det, men man skal vide, at det er stadigvæk meget under udvikling, og der er helt sikkert også visse funktioner, der ikke virker endnu. Det er ikke sikkert, at alle hardwaren virker her på den her Ubuntu for eksempel. Og lige noget tid endnu i hvert fald, så er Utilite for udviklere og folk, der vil teste og undersøge det her, i hvert fald indtil vi kommunikerer noget andet på hjemmesiden. Det vi har prøvet at gøre her, det er lige at boote Android på et microSD-kort. CompuLab de skriver inde på deres wiki-side en guide til, hvordan man klarer at gøre SD-kortet og downloader et Android 4 image. Det har været en relativt ligetid proces. Så nu har vi bare sat kortet i og startet op. Det tager lige en 5 minutters tid lige her første konfiguration. Og så er vi endt her med en første boot guide. Så bare lige prøve at klikke lidt rundt her og se, hvad der er at gøre med. Der er selvfølgelig en masse forklaringer om, hvordan Android virker. Det er sikkert velkendt for de fleste. Det, der er spændende at lige få vist nu her i hvert fald, det er, at blandt de her standardprogrammer, der ligger Play Store, så man kan gå ind og hente ekstra programmer. Og det er der mulighederne med Android for alvor begynder, at man kan hente XBMC-appen, man kan hente Netflix-appen osv. Og selv få på en meget let måde få designet sit setup her. Så en del spændende muligheder. Meget af det her er på et lidt tidligt stadie, sådan software udviklingsmæssigt. Androiden her, der er sikkert masser af ting, der ikke fungerer endnu. Det samme over på Linux-versionen til Utilite her. Så, men der er rimelig udvikling i gang, og CompuLab de er selv meget aktive, og der er også et godt community bygget op omkring det. Så allerede inden for de næste par måneder, der er vi ret sikre på, at det her det bliver meget mere plug and play og noget for de fleste. Hvor lige nu her, der er det meget for tester og udviklere, der lige vil prøve det af og se, hvordan det fungerer. Men i hvert fald god mulighed for både en Linux-installation, Android-installation. Der er to almindelige LAN-forbindelser på den. Der er Wi-Fi, der er SATA-porte, der er to skærmudgange, der kan klare op til en fuld HD-opløsning. Så en masse tilslutningsmuligheder og alt i alt en lille enhed, der kan bruges til rigtig mange formål. Det bliver ret spændende at se, hvad retning det her bevæger sig. Så det var det for nu. Tak fordi I så med.